Tror du ikke? Og det her det er Super Gaming DK, og vi er på vej ned til et sted, som vi kalder helvede. Så er Mathias afsted. Helvede! Hvor fanden døde han? What? Hvad? Prøv at kigge her. Jeg satte slet ikke en blok. Nej, det er grønt ud. Nå, det er derfor. Så er det bare, hvordan fanden jeg får mine ting nu. Det var nok ikke så klogt, det der. Hvorfor ikke? Prøv at hoppe derned, Simon, så tilbage. Nej. Ikke så din ting. Ja, jeg har din ting. Nå, I kunne sagtens snakke det der uld. Ja, Nå, så skulle Simon jo bare... Nej, så skulle Niklas bare op. Hej! Ja, det er flot, Mads. Nu går du væk. Hvad lige? Okay, F-kick ham nu. Ud til hver sin side. Nej, jeg prøver at hugge det der sten. Med min overseje hånd. Hvad helvede, Niklas? Det gør jeg nu. Jeg vil sige, hvorfor jeg ikke hugget noget som helst. Det er fordi, jeg står under det. Ah! Min hånd der er blevet så trænet af ånden ned. Nå. Jeg er ikke meget for det her, Mathias, mand. Nej, jeg er tilbage til Simon. Okay. Jeg tror, at du er meget glad for at gøre det der, Niklas. Jeg har aldrig holdt det tilbage. Jeg er stadig noget, men jeg prøver... Fuck dig. Nå, ja. Så kan vi komme videre med bygningen her. Men det var jeg var i gang med, hvad jeg var i gang med. Nå, ja. Men vi... Hov, der lå nogle ting her. Sjovt nok, hva'? Der lå en hjelm. Så er man godt beskyttet. Beskyttet. Bestøttet. Nå, ja. Ja. Ja, for vi er... Jeg gjorde ikke noget, Niklas. Jeg gjorde det. Jeg kastede slet ikke sand. For helvede. Du ved godt, jeg ikke er der med. Det havde ellers været sjovt. Niklas må godt være med i faction igen. Nej. Nej. Ja. Jo. Surt. Hey, Mathias. Hvad? Se her. Hvad sker der, hvis jeg hopper op på sand? Nej, nu forsvandt mit sand. Nå, der. Ah, jeg troede, det jeg kom op på sanden. Hvad falder hurtigt? Mig eller sand? Det er dig. Eller jeg falder hurtigt. Hurtigst. Jeg er rigtig god til at sige. Jeg surfer på sandet. Jeg har lyst til at gå til noget kæft, man. Hvad er det? Du tager fandme ikke bukserne. Ej, de her bukser, de behersker sådan meget mine bevægelser. Okay, Mathias. Har du hørt om shorts? Jeg er bange for at stå tæt på hullet, og Simon har besluttet sig for at slå på mig. Ja, Mathias, var du nede i hullet? Nej, Niklas, nej, Mathias, vil du prøve noget sjovt? Ja. Ned i hullet, nå. Ned! Fuck, du skader mig. Fucking mange liv. Jeg slog dig bare med liv hånden. tilbage. Jeg slog dig bare med hånden. Ja, og jeg slår dig med en... Hey, der endte mand. Der er to. Skal vi ikke snart komme derned, Niklas? Der er ingen der TP'er, så. Nej, nej, Niklas! Jeg kan godt lide, at han slår mig, og så, når jeg er død, så ryger jeg nedad. Må jeg godt få mine ting? Ja. Nå, hvis man siger sport. Nej! Tilbage med 10. Nej, for helvede. Nej, det er jo snød. Hvad? Men så kan jeg ikke få dine ting, hvis du har TP'et til, hvad hedder det, Niklas? Mere? Du har TP'et til mig. Ja. Men du har jo ikke sagt ja til den. Jo, jeg har. Du har bare bevæget dig. Nå, helvede. Niklas, må jeg godt komme ned til dig? Ja, I skal bare TP, så siger jeg TP, jeg ikke til. Okay. Har du også bare stået til det? Ja. For helvede. Jeg bevægede mig lige før. For helvede. Nu kan jeg ikke. Der er en zombie der efter mig. Nå, det er ikke en god Nå. Simon, er du ikke en skat at gå hen til noget træ? Simon er ikke en skat. Han står bare helt op af. Fuck af! Ja, det er ikke Okay, meget. selv, mand. Han har et liv.
Jeg slår dig, fordi du slog mig. Tak for hjelmen. Jeg prøvede at slå Mathias. Men så Nå, jeg havde sådan en hjælp. ja, jeg skal bruge noget træ. Fordi jeg skal lave en crafting, jeg skal bruge noget. Nej, Mathias, vil du gøre den her? Ja, det har jeg Jeg kan sagt. godt lide, at jeg har skrevet bare blacks, ikke blocks. Er du racist, eller hvad? Har du noget imod de sorte? Det er flot, Mathias. Og du måske noget. Ja, Amor-afrikaner. I'm a fucking gentleman. Nej, det er du ikke. Niklas, bare så jeg har noget imod. Jeg har ikke noget imod afroamerikanere, jeg har noget imod nære-afrikaner. Det er flot, ikke? Hvad? Mathias, du ved godt sige, man film, ikke også? Nå, Nej, det er lige blevet set. Ej, det er lige blevet set, hvad? må jeg godt plukke med den her gun? Nå, nej. Nej. Den er Men spændende kommer du med mit træ, eller hvad? Jeg ved. De tre. Nå, Niklas, har du mine ting? Ja, du får dem lige så snart Simon har en tape til værelsen. Okay. Nå, vi må Og jeg ved, hvad vi kan bygge vores hus ud af. Mathias, du vil gerne den der... Niklas, jeg ved, hvad vi kan bygge vores hus ud af. Okay, Ja, vent lige, mor. Endersten. Hvad disse grimme? Havde du mere? Fordi jeg har Nej. Jeg har overhovedet... Det var vist det. Han tog mig næsten med 3 her. Ja, nå, okay. Skulle meget have betalt for det, ikke? Nå, Må jeg få F-mod? Nej, det er kun mig, der styrer det her shit. Hvad? Det er kun mig, der styrer. Så må det bare være en lille pik. Du må også godt skaffe noget kul, Simon. Okay. Men så må jeg også blive F-mod, ikke? Ja, ja. Ja, Må jeg også? Cool. Ja, hvis du skaffer mig et andet, jeg har brug. Han er bare ikke med faction nu. Ja. nå nej. Må jeg godt være med i faction? Nej. Til at starte med, eller sende dig til en te? Nej, bare sjov. Jeg har ikke engang claimet land endnu. Nej, Det er fedt. det er også grunden til, at jeg kan sætte til en te. Ved du hvad? Nej, det gider jeg sgu ikke. Men jeg har jo ikke andre valg. Er der mere kul? Har jeg brug for noget, eller? Jeg hugger noget kul. Og vi elsker vores kul. Niklas, er der noget specielt, du har brug for? Kul. Det er mig, der har brug. Nej, jeg spurgte, Niklas, er der noget specielt, du har brug for? Kul. Nå, jeg tror snart til dig. Noget, som Simon ikke er på jagt efter? Tis. Nej, det sagde jeg ikke. Ja, det kan da godt for lidt af mig. Ja, Simon, det er det, der er problemet. Hvad er der problemet? Han filmer. Det er jeg Nå. slet ikke glemt, han gør. Jeg sidder bare og siger alle mulige ting, man ikke må sige. Må man ikke sige sådan? Nej, Nå, hvorfor? det er uegnet for mine forhold. Ja, men er det her en kanal for mindreårige? Det kan hurtigt blive. Jeg elsker også mindreårige. Nej, det har jeg ikke hørt. Du ved godt, det er på YouTube, ikke også? jo. Det er godt, at han ikke siger, hvad vi hedder i virkeligheden, så at du virkelig vil. Der er ingen, der kender mig. Jeg gør. Ja, men du er sgu ligegyldig. Nå, Mathias! Ingen kan lide dig, Niklas. Fuck dig, Mathias! Ginger. Hey! Det er et tilsår. Jeg tror Jeg faktisk... tør det slet ikke, den her. Nej, jeg tror faktisk skider bukserne, når det hører til screenshot. Asma. Bare sig... Bare sig, hvis du på et tidspunkt skal lave en Halloween, så skal jeg med glæde og grine sådan igen. Ja, det er altid lavet meget med. Nå, Niklas, har du brug for noget andet? Ja, en pik. Nej, jeg har bare brug for levels. Nå. Så du har brug for pik? Bestemt ikke. Jo. Jeg skriver noget i beskrivelsen. Undskyld, han var sådan noget. Hallo, jeg er bare random. Ja. Random player. I kan bare sige, at I kender mig, jeg var en eller anden, der bare ringede op, Ja. op på et tidspunkt. Nå,
må du have den. Katten. Vil du have den Ja. med katten? Ratten, fagatten, vi kører hele natten. Når den halve dag er svært, nej, kan det virkelig være så svært. Ja, når man hedder Simon. Åh, der er altså... What's up, Peter? Må jeg nu få F mod? Hvad skal jeg skrive? F, mindre mod og sådan noget. I want to buy my cock. Lad os se, hvad han siger til den. Mathias! Der var en, der spurgte. Hvad? Den kan du være ret god at samle på. 100 kroner. Jeg kan ikke lide, der er en, der siger, at han vil have 100 kroner for det. Jeg går ud af mig nu. Au, der var lave. Nå, jeg har fået det sammen med. Jeg har fået det sådan i. Sådan der, nu kan man ikke åbne. Jeg har fundet diamant. Man kan ikke blive angrebet her i Jeg North har Tunnel. fundet diamant. Ja, med eller uden hjælp. Ude. For helvede. Prøv at se her, Niklas. Jeg kommer derop fra. Niklas, prøv at kigge. Jeg kommer der. Ja, okay. Og så hopper jeg direkte ned i lavaen. Og så er det også Simon. Og så troede man jo der, at Simon han var smart. Ja. Prøv at låne pickaxe. Skal jeg have diamanterne. Nej, du skal ikke låne det. Sætter du F-home? Jeg har ikke også. Nej, du har sgu. Nu har du. Det var også det, jeg sagde. Jeg tror, der er en, der blev lidt sur på mig efter at skrive det der. Der er en, der hedder Gauntlet, der prøver at TP til mig. Nej, Mathias. Nej, han vil bare købe. Nå, Det tænker jeg også. Ja, nu Må er jeg jeg låne den? Jeg har ikke noget. Jeg kan ikke have ondt over sådan noget. Kan du ødelægge det der sten, eller hvad? Fordi jeg kan ikke komme ind. Nej, den er også top. Nej. Niklas vil helst ikke udlægge hans sten, det gør meget ondt. Nej, zombie spawneren! Hvad er der med den? Simon. Diller daller, mand. Simon Kom du til at sætte den, eller? Han døde med den. Ej. Så har du lige spildt 50 millioner. 50.000. Det er faktisk kun 50. Er det rigtigt? Men så er det væk. Det er på YouTube, skal tro, du er rig. Ja, Det er bare så fantastisk. vi kan jo smide penge væk ved at give en monster spawn til Simon. Som han dør med. Han hopper bare i det af. Nemlig. Jeg hopper sgu på alting. Der er meget uld. Pickaxe. Det er det ene. Ved du hvad, så gider jeg ikke så godt bare hen og køber nogle diamantblocks. Det har du ikke engang råd til. Skal vi væk, hva'? Ja, det koster 15.000. Jeg har kun 9. Hvor skal der have den? Ja. Hvad Er siger du klar? Okay, tag den. Nej, fordi det kan. Det er fordi, det er dig. Åh, så du vil altså gerne. Nej, det er ikke. Du vil gerne, du kan bare ikke. Niklas, jeg kan få flere diamanter til os, hvis du bare giver mig dem. Ja, men Simon. Det var bare. Nej. Nu dør baby. Kan du ikke komme hen til der, hvor du døde? Det var i lava. Ah. Det er der, Jeg kommer nu, Niklas. Nej, det er bare for klamtyven. Ja, så er jeg bare nødt til at F-kigge den. Eller F-kigge der. Han er nødt til at back-kigge den. Jeg sætter bare en, og så Ja, men det er nok til at få dig bandet. Har min fake. Se, nej, er den ikke bare smuk? Se, nu har jeg den her, hvad fanden. Det har du ret i, det er den ikke. Ja, man kan ikke bande ham på fake. Så slapper vi af, Simon. Hey, du dum en den. Nej, det gør jeg ikke. Nej. Må jeg låne den? Må jeg låne den? Jeg får kat den. Du kan få 5 cent af for den. Nej. Nej. Lov til. Hvor fanden var nu det hul hen? Nå, her! Her var hullet! Og det tog Simon 6 år at finde det hul. Okay. Ja. Jeg kan godt lide, YouTube. Og veller!
Hej hej.